Velkommen til Millionsalg med podcast. Her lærer du at sælge via din podcast. Altså, ingen telefoncanvas, ingen reklame, ingen banken på dørene. Podcast, der tiltrækker de rigtige kunder. Mit navn er Leon Birdie. Velkommen til. Det er blevet tid til podcast episode nummer 6, og i dag vil jeg tale lidt med dig om teknik. Og det jeg taler om, når jeg taler om teknik, er ikke, hvordan du sådan rent teknisk skal opbygge din podcast, dine episoder osv. Det har vi været lidt igennem, og vi kommer meget mere tilbage til det i senere episoder. Nej, det jeg vil tale om i dag, det er teknik omkring lyd. Altså, hvordan får jeg god lyd i min podcast? Nu lytter du sikkert ekstra meget til lyden i den her episode og tænker, er hans lyd nu egentlig særlig god? Og når jeg sidder og lytter til mine egne podcasts, så har jeg sådan lidt en fornemmelse af, at lyden er sgu egentlig meget god. Og så alligevel, kunne den ikke være bedre? Kunne den ikke være dybere? Kunne der ikke være lidt mere kapav i stemmen? Skulle jeg måske være lidt tættere på mikrofonen? Eller skulle jeg virkelig være lidt længere væk, som jeg er lige nu? Og jeg bliver sådan lidt i tvivl. Men når jeg skal være helt ærlig, så er jeg faktisk rimelig tilfreds med den lyd, jeg har. Og jeg er tilfreds med den forstået på den måde, at når jeg sammenligner med, hvad der ellers findes af podcast på markedet, så synes jeg egentlig, at den lyd, jeg har i min podcast, er god nok til ikke at skræmme folk bort. Og det er lidt det, jeg gerne vil tale med dig om i dag. Jeg oplever nemlig, at der findes masser af gode podcasts, som jeg ikke orker at lytte til, fordi lyden er for dårlig. Der er også masser af podcasts, jeg ikke gider lytte til, fordi folk er for fjollet, eller taler ind over hinanden, eller ikke kan komme til sagen. Men lad os lige prøve i den her podcast at fokusere på og få god lyd. Og det, jeg vil tale med dig om, det er i virkeligheden to ting. 1. Hvorfor skal vi have god lyd? Eller rettere sagt, hvorfor skal vi undgå ikke god lyd? Hvad får vi ud af det? Hvad får vi ud af at have en god lyd? Og så 2. Hvordan gør jeg så? Hvordan får jeg, uden at ofre en formue, en rimelig god lyd i mit studie? Nu går jeg ud fra, at når jeg taler til dig, så taler jeg til dig, der har et hjemmestudie, og det vil sige, at du er ikke så heldig, at du har sådan et professionelt studie med lyddæmpede lofter og æggebakker, og hvad ved jeg, og skummer det hele over det hele. Fordi hvis du har det, så bliver lyden jo fantastisk. Så har du sikkert også en lydtekniker, der hjælper dig. Men os, der har valgt ikke at investere i det, eller ikke at gå ud og bruge penge på og lege os ind et sted. Vi, der gerne vil optage podcasten derhjemme, når det passer os, ligesom jeg står nu her, jeg står på mit kontor, det er søndag aften, gæsterne er lige gået, og nu skal jeg optage et par episoder. Jamen, jeg gider ikke begynde at starte bilen og køre ind til København, både uden for byen. Jeg vil kunne gøre det derhjemmefra. Så hvad gør vi, der gerne vil optage, når det passer os? Jamen, vi gør det, vi skal gøre det, vi skal have styr på lydbølgerne. Så nu går jeg en lille smule i dybden med, hvad det egentlig er, der skaber lyd, og den gode lyd. Og det kan godt være, det bliver lidt nørdet, men det bliver ikke mere nørdet, end du godt kan holde ud og følge med. Og når vi så har stoppet med nørderiet, så vil jeg komme med nogle helt konkret gode råd til dig om, hvordan undgår du at få dårlig lyd. Hvordan får du den gode lyd i din podcast? Hvordan skal din stemmeteknik være? Hvilke nogle mikrofoner skal du overveje? Det har vi talt lidt om i nogle af episoderne tidligere. Hvordan skal jeg indrette lokalet? Men lad os lige starte med basis. Fordi for at forstå, hvordan vi laver god lyd, er vi nødt til at forstå, hvad lyd er. Og lyd er i virkeligheden svingninger, ofte i luft. Forstået på den måde, at hvis du ser en gammel film, hvor der er en fyr, der lægger ørerne til jernbaneskinnerne for at høre, om der kommer et tog langt henne, så er det jo fordi, at lyd forplanter sig i andet end luft. Det forplanter sig i vand, som du sikkert kan huske, hvis man svømmer og dykker ned og kan høre sådan en skrue, sådan zzz, kan man høre en motorbåd langt væk, fordi lyd forplanter sig ret langt i vand. Lyd forplanter sig i metal, i jernbaneskinner, som jeg tror, det var et gamle westernfilm, jeg så, der lå nogen, der lyttede, om der kom et tog. Og det, vi skal bruge det til, det er jo luft, altså lyd forplanter sig også i luft. Og det vil sige, når jeg står og taler her, så er den cirka 10 cm fra min mikrofon, 5-10 cm fra min mikrofon, så forplanter lyden sig ganske kort. Altså, det vil sige, at den ryger direkte ud af munden, og så ryger den ned i mikrofonen. Og det er selvfølgelig super smart, fordi så kan jeg jo være ret sikker på, at jeg ikke får min lyd til at ende alle mulige andre steder. Problemet er jo bare, at sådan nogle lydbølger, de har det med at hoppe, eller bounce, eller blive reflekteret, hvad man skal kalde det. Og det vil sige, at når jeg siger noget, så selvom langt størstedelen af det, jeg siger, bliver opfanget af mikrofonen her lige foran mig, så vil der være masser af den lyd, som jeg udsender fra min mund, der bliver reflekteret af alt muligt. Et hårdt bord, et hårdt loft, nogle vinduer, der står foran mig. Og refleksioner er noget skidt, fordi de skaber ekko eller rungen, altså rumklang.
Og det er meget, meget, meget svært at fjerne rumklang efterfølgende i redigeringsprogrammet. Og i virkeligheden, så er det lidt ligesom med, når vi skal optage en film, altså en video. Når vi optager lyd, så skal vi sikre os, at vi får den rigtige lyd første gang. Det er super irriterende. Over i Jylland hedder det træls. Det er super træls at skulle bruge tid og kræfter på at fjerne noget, der kunne være undgået. Og ekko, mine damer og herrer, er noget af det sværeste at fjerne. Jeg har prøvet det. Jeg har på en gang prøvet at optage en hel podcast-episode, en af mine første, og der var så meget rumklang, at jeg var lige ved at hænge mig selv ude i carporten. Og så fandt jeg ud af, at jeg ikke havde nogen carport, så måtte jeg opgive projektet. Men der var så meget rumklang, og jeg kunne ikke fjerne det. Det blev en rimelig dårlig lydkvalitet, som jeg den dag i dag er sådan lidt irriteret over. Indholdet var godt, og det var en person, jeg har interviewet, som var ret interessant, så jeg var nødt til at udsende den her, eller uploade den her episode. Men rumklang er noget skrabbel, så det skal vi undgå. Det er sådan ligesom en af de væsentligste ting, det skal nok komme ind på. Det jeg også gerne vil komme ind på, det er sådan nogle helt banale ting med at undgå støj, for der kan godt være sådan noget elektrisk støj, der kan være baggrundssumme, og der kan være støj udefra. Så lad os prøve at starte indenfra og bevæge os ud. Lyd er bølger. Og lydbølger, ligesom lysbølger og radiobølger, bliver reflekteret. Og det vil sige, at det, der sker, når jeg tænder en lommelygte og lyser på en væg, det er, at de der lysbølger, lyset, det bliver udsendt fra min lommelygte, så rammer det væggen. Og grund til, at jeg kan se, at det rammer væggen, det er, at det bliver reflekteret tilbage ind i mine øjne. Det er fuldstændig på samme måde med lyd. Lyd bouncer alle mulige steder hen. Og når det så kommer tilbage til mikrofonen, og det her problemet er, når lyden kommer tilbage til mikrofonen, så er den forsinket. Lyd bevæger sig groft sagt 1000 km i timen. Og det vil sige, når jeg taler i et rum, der er, som det her mit kontor, det er cirka 40 kvadratmeter stort, det rum, jeg taler i. Hvis jeg talte ret højt og ikke har nogen lyddæmpning overhovedet, så vil du kunne høre masser af ekko, fordi noget af lyden kommer tilbage efter at have ramt væggen 2 meter fra mig, noget kommer tilbage fra at have ramt bordet 1 meter fra mig, noget kommer tilbage fra at have ramt det fjerne hjørne 6-7 meter fra mig. Og det vil sige, at når lyden rammer mikrofonen, har hovedparten af lyden, den der kommer ud af min mund, den har rejst de der 5, 7, 10 centimeter. Det er sådan set fint nok. Men den lyd, der har rejst 15 meter, den kommer tilbage som ekko, for den kommer en lille smule forsinket. Og det er det, vi skal undgå. Og hvordan gør vi det? Jamen, der er flere metoder. Den mekaniske metode, det er at sikre, at mit rum er rimelig godt lyddæmpet. Nu taler jeg ikke om lyd isoleret, det er noget andet. Det er, når vi sikrer, at der ikke kommer lyd ud eller ind udefra, det kommer vi tilbage til lige med et øjeblik. Men hvis jeg skal lyddæmpe mit rum, så skal jeg gøre alt for at slå de bølger, altså de potentielle ekkobølger ihjel. Jeg kan jo ikke gøre noget ved, at når jeg udsender mine bølger, når jeg taler, så kan jeg ikke gøre særlig meget ved, at de forsvinder. Jo, jeg kunne tale ind i sådan en papkasse, der var isoleret, men det orker jeg simpelthen ikke. Jeg gider ikke stå og tale ind i en papkasse. Man kan faktisk godt lave sådan en papkasse og dæmpe den med noget lyddæmpende skum, men jeg vil simpelthen ikke kunne holde ud og stå og tale ind i den, og jeg vil også gerne kunne se min skærm på min computer, så jeg kan huske på de ting, jeg skal sige. Så det har jeg simpelthen fravalgt. Så hvis ikke jeg kan gøre det, hvad skal jeg så gøre? Jo, så skal jeg sikre mig, at de steder, hvor der kan opstå ekko, der bliver så lidt ekko som muligt. Det vil sige, de steder, hvor lydbølgerne forsvinder hen, at der bliver de ikke sendt så kraftigt i stor stil tilbage til mig, som man kunne frygte. De skal faktisk slås ihjel. Og det vil sige, at jeg har sikret mig, at når jeg står og optager her, så har jeg tæpper på gulvene. Jeg har 1, 2, 3 tæpper liggende rundt omkring på gulvene rundt om mig. Jeg har et bagtæppe. Jeg optager jo også den her podcast på video, og til det bruger jeg en green screen, altså sådan en grønt tæppe, og det er bag ved mig her. Og det dæmper også lyden. Så har jeg, fordi jeg optager video, lamper, og de her lamper, de er faktisk ret store. Det er sådan nogle store kasselignende lamper, der er med sådan noget stof på, og de bremser rigtig meget af lyden. Og på mit skrivebord, som er glas, har jeg faktisk lagt et fleecetæppe, jeg har fået sammen et par gange, sådan at lyden heller ikke bliver bouncet så meget tilbage derfra. Så jeg har gjort rigtig meget mekanisk for at sikre, at lyden bliver god. Mit næste step, det er faktisk for at undgå at lægge tæpper rundt omkring og skulle samle dem op. Min næste trin, det er faktisk, at jeg investerer i noget lyddæmpende materiale, og det vil sige, at jeg i mit loft, som ikke er super højt hernede, der er vel en 2,20 meter til loftet i min underetage, eller min kælder her, der vil jeg klæbe nogle lyddæmpende flader, sådan nogle firkantede hvide flader, man næsten ikke kan se, som kan tage rigtig meget af den dårlige lyd. Og så har jeg faktisk lige ved at kigge på nogle lyddæmpende tæpper, som man også kan købe, som man egentlig kan hænge op. Man kan
hænge dem op på nogle kroge, man kan skjule, så man kan tage dem ned, når man ikke gider kigge på dem. Man kan købe rullegardiner med lyddæmpende tæpper, altså materiale, eller jeg kan købe sådan noget gardinagtigt noget, hvor jeg ligesom med et almindeligt gardin, i for eksempel soveværelset, kan trække et gardin for, når jeg skal lyddæmpe. Så jeg kan bruge forskellige metoder. Hele fidusen ved det her, det er er forholdsvis nemt at gøre. Altså et almindeligt kontor kan lyddæmpes rigtig, rigtig godt med en times arbejde, når man lige har købt materialet og sat det op og skruet det op i væggen. Og 2, det koster ikke nødvendigvis særlig meget. Så vi taler ikke om en mange, altså 10.000 kroners investering. Jeg vil tro, at man kan lyddæmpe et område på en 5-7 kvadratmeter, hvis man isolerer sit kontor til det, for under 1.000 kroner på en ret effektiv måde. Jeg skal lyddæmpe omkring 20 kvadratmeter, for jeg lyddæmper cirka halvdelen af mit kontor, så har det mere råderum, jeg skal have mere plads til mine lamper og mine videokameraer, men jeg tænker stadigvæk, at det er noget, der både tidsmæssigt og økonomisk er til at forsvare. Så lyddæmpning er vigtigt, og der kan du altså simpelthen bare google lyddæmpende materialer på din computer, og så får du finde masser af butikker, også her i Danmark, som sælger udstyr, der dæmper lyd rigtig godt. Og hele finten er selvfølgelig at vælge at starte der, hvor det giver mest mening. Så hvis du har et loft, der er hårdt, som reflekterer, så er det loftet, vi isolerer. Hvis du har store gulvflader, så er det der, du isolerer. Der kan det være godt at have et permanent tæppe, eller et stort tæppe, man kan lægge på. Og har du noget vindue af en eller anden art, så er det rigtig godt. Altså selv persienner er bedre end et vindue, og selv et dårligt gardin er bedre end persienner, så man kan hele tiden opgradere. Det gælder om at være lidt kreativ. Så lyddæmpning i lokalet, det dræber de stående bølger, det ekko, der måtte komme, og det er faktisk noget af det vigtigste, vi gør for at få den gode lyd. Så er der selvfølgelig flere ting, vi kan gøre. Vi kan sikre os, at vi har godt udstyr, det vil sige elektronik, kabler, maskineri, som har en rimelig høj kvalitet. Og det vil sige, at når du kigger på lydens vej ud til lytteren, ud til dig, så går den jo fra mit stemmebånd, som jo skal smøres en gang imellem. Det kan jeg smøre ved dels at have varmet stemmen op, og dels ved at drikke noget væske. Så går det ind i min mikrofon. Og før det rammer mikrofonen, så er det rigtig, rigtig godt at overveje at købe det, der hedder et popfilter. Et popfilter fjerner de hårde lyde, sådan lydene. Og det vil sige, altså man kan kalde spyttelydene, de skarpe s'er og de skarpe t'er, og også nogle af f-lydene, som ellers vil give noget susen i mikrofonen. Så popfilteret er i virkeligheden bare en rund membran, kan man sige. Den, jeg har lige nu, det er en, der er lavet noget meget, meget, meget fint vævet metal, lidt ligesom en strømpe. Og et almindeligt popfilter, som du måske har set på altså optagelser fra studie, radio eller i forbindelse med indspilning af sange i studie, jamen der er det typisk en rund skive på størrelse med en lille desserttallerken, og den her skive eller ring, den er så beklædt med noget, der minder om nylonstrømpe-stof, som tillader, at lyden kommer igennem, altså selve lydbølgerne kommer igennem, men som fjerner de der meget hårde lyde. Og uden et popfilter, der kan det være rigtig irriterende at lytte til både musik og til tale. Så et popfilter mellem din mund og din mikrofon er super godt. Den mikrofon, jeg har, og det er der rigtig mange, der siger, de har et indbygget popfilter. Jeg bruger det, der hedder en Rode Procaster. Og en Rode Procaster har indbygget popfilter. Jeg må bare sige, at når jeg optager med den uden popfilter, så bliver lyden dårligere, end hvis jeg har popfilteret på. Så indbygget popfilter er ikke nødvendigvis noget, vi skal stole på. Det er i hvert fald ikke noget, vi skal betale ekstra for nødvendigvis. For at sikre mig, at den gode lyd fortsætter, så er jeg jo selvfølgelig, da vi nu var ved mikrofonen, så er jeg selvfølgelig nødt til at have en god mikrofon. Jeg kan komme langt med det, der hedder en lavalier-mikrofon. Det vil sige sådan en lille clip-on-mikrofon, som er på størrelse med en lillefingernegl. Du ser dem nogle gange på tv-udsendelser, hvor man har gæster inde. De får sådan en lille mikrofon klipset på, fordi så kan vi styre flere ting. Vi kan fx styre, hvis folk læner sig frem og tilbage, jamen så er afstand til mikrofonen den samme, fordi mikrofonen sidder i deres skjorteknap ved anden eller tredje skjorteknap for eksempel, så afstanden til munden er nogenlunde konstant. Problemet med lavalier-mikrofonerne er bare, at kvaliteten af dem er stort set aldrig lige så gode som det, jeg kalder full-size mikrofoner, altså dem, som virkelig fylder noget. Og skal jeg have en lavalier-mikrofon af en høj kvalitet, så sad jeg lige og kiggede på nogle forleden dag, der ender vi altså op på en 4-5-6.000 kroner. Og de kloge hoveder,
Det er ikke mig, men det er dem, der har endnu mere forstand på lyden, jeg har. De kloge hoveder siger, at det er slet ikke sådan en, man skal bruge til et podcastoptagelser, for du får aldrig den samme lydrepræsentation. Jeg talte med en lydtekniker forleden dag, som siger, at forsøge at få rigtig god lyd ind i en lille mikrofon, uanset hvor god den er. Det er det samme som at forsøge at få rigtig, rigtig god lyd ud af en lille højtaler. Jeg kan komme rigtig langt. Jeg kan finde rigtig gode højtaler, som ikke er særlig små, som ikke er særlig store, men skal jeg have noget fylde og noget dybde, skal repræsentere den måde lyden eller musikken var ment til at lyde på, så er jeg nødt til at have nogle højtaler af en vis størrelse. Bør ikke være et tårn på 3 meter, men jeg kommer altså ikke særlig langt med en lille højtaler på 10 cm, hvis jeg skal have god lyd ud af den. Så det vi i hvert fald skal konkludere er nok, at hvis jeg skal have excellent lyd i min podcast, er jeg nødt til at have det, jeg kalder, det er mit udtryk, en full-size mikrofon. Altså en mikrofon, der fylder noget, som kan noget, og ikke er på størrelse med en lille fingernegl. Og så kommer endnu en udfordring her, for der findes groft set 2 slags full-size mikrofoner. Der findes det, der hedder en kondensatormikrofon, og der findes det, der hedder en dynamisk mikrofon. Den korte, firkantede, men rigtige forklaring er på hvad forskellen er som følger. En kondensatormikrofon har en meget følsom membran, og membranen det er jo den, der reagerer på de lydbølger, min mund udsender. Det vil sige, der skal være noget til at opsuge dem. Det kan kalde det en omvendt højttaler. Der skal være noget, der opsuger min lyd og konverterer den lyd til elektriske signaler. Og det, der rent praktisk sker både i en dynamisk og en kondensatormikrofon, det er, at når lydbølgerne de rammer den der membran i mikrofonen, så svinger membranen jo ligesom mit stemmebånd svinger, og de svingninger bliver opfanget af nogle spoler, og de spoler bliver omsat til, den bevægelse i spolerne bliver omsat til elektrisk strøm. Det svarer lidt til en dynamo. Når du drejer på dynamoen, så er der nogle spoler, der passerer hen forbi en magnet, og det bliver så lavet om til strøm. Det er sådan grundlæggende set samme princip, uden at jeg skal rode mig ud i noget, jeg ikke har forstand på. Og en kondensatormikrofon er meget følsom. Den har en stor flade, som lyden kan ramme, og den er opbygget på en måde, som jeg ikke har forstand på, men som gør, at den modtager selv de svageste signaler. Og det vil sige, at helt firkantet set, så vil en kondensatormikrofon normalvis være den, der repræsenterer lyden bedst, altså giver den bedste lyd. Den har en stor range, altså stor rækkevidde. Den kan både tage de dybe lyde ned omkring 20, 30, 40 hertz. Jeg skal nok komme tilbage til, hvad hertz er lige med et øjeblik. Og så kan den også komme op til de høje toner omkring 10.000, 20.000, 30.000 hertz. Og en kondensatormikrofon vil jo så være det, som vi normalt vil sige, det skal vi bare have, når vi laver en podcast. Og det er også det, som langt de fleste studier har. Altså når jeg kommer i et studie, hvor de er professionelle, og de optager lyd eller musik, jamen så er det kondensatormikrofoner, det hele. Kommer jeg i et radiostudie, er det også næsten altid kondensatormikrofoner. Men det, jeg står og taler ned i nu, er ikke en kondensatormikrofon. Jeg taler ned i en dynamisk mikrofon, og den har den forskel fra kondensatormikrofonen, at den er mindre lydfølsom, og derfor skal jeg også ret tæt, nu rørte jeg den faktisk, derfor skal jeg også ret tæt på mikrofonen for at få noget god lyd ud af den. Hvorfor har jeg så valgt en dynamisk mikrofon, hvis lydkvaliteten ikke er lige så god som en kondensatormikrofon, alt andet lige? Jamen det har jeg, fordi fordelen ved den er, at den er ikke specielt lydfølsom, og det vil sige, kommer der et utilsigtet lyd ude fra vejen, eller op fra stuen, eller et eller andet sted fra, så kommer meget lidt af lyden med i min optagelse, og det vil sige, at sker der et eller andet, er der en, der åbner en dør i nærheden, eller en, der taler her i huset, jamen så behøver jeg ikke at klippe det ud, for det kommer højst sandsynligt ikke med. Og kommer det med, så kan det være, det kun er mig, der kan høre det. Og kan du også høre det? Jamen så giver det egentlig bare lidt liv i min optagelse. Jeg har ikke nogen intention om at lave studieoptagelser, når jeg laver podcast. Lyden skal være god, men man må gerne mærke, at jeg optager et sted, hvor der også sker noget andet. Så jeg bruger en dynamisk mikrofon, så den ikke får alt for meget uønsket lyd med, men i virkeligheden, hvis jeg skulle have den absolut bedste lyd, så skulle jeg nok hoppe over på en kondensatormikrofon. Så det er forskellene på de to. Prismæssigt er de nogenlunde ens, så det skal ikke være prisen, der afgør det. Det skal være, hvad du har brug for, der er afgør, om du tager en dynamisk eller en kondensatormikrofon. Og tommelfingerreglen er, har du et studie, hvor der er fuldstændig ro, og du har kontrol over lyden, og der ikke er noget ekko, kondensatormikrofon. Har du et lokale, hvor der er ekko, det har jeg, selvom jeg forsøger at dæmpe det. Er du i omgivelser, hvor der kan være støj, utilsigtet støj? Ja, det er jeg. Dynamisk mikrofon. Så det er råden om det. Nu talte jeg jo før om elektrisk støj. Og elektrisk støj, det er jo det, der kan opstå, hvis jeg
trods min gode stemme, og min gode mikrofon, og mit popfilter foran mikrofonen, hvis jeg trods det ikke har styr på min elektronik, så kan jeg risikere, at der kommer elektriske forstyrrelser i mit signal. Og det vil sige, at der hvor jeg kobler mit lydkabel ind i min mikrofon, og der hvor lydkablet i mit tilfælde går ind i min optager, der skal jeg være sikker på, at tingene er koblet ordentligt sammen, og at de kabler og de stik, jeg bruger, er af en høj kvalitet. Ellers så kan der være sådan noget statisk støj, sådan noget summen eller susen, som kan ødelægge optagelsen mere eller mindre. Så derfor er det også vigtigt, før du begynder at optage, gør jeg hver gang, lige sæt en hovedtelefon i din optager, eller din telefon, afhængig af hvor du, eller computer, eller hvad du optager til, og lyt, om den lyd, der kommer ud af munden på mig, lyder fornuftig, om der er noget støj, eller noget summen, der ikke skal være der. Det er surt at optage 3 timers podcast, for at finde ud af, at der var noget, der ikke sad ordentligt, så det er rigtig godt råd, det er at lytte, før du taler. Ligesom at tænke, før man taler i virkeligheden. Det næste, jeg vil sige, det er, jeg kan have styr på min stemme, på min mikrofon, på mine kabler. Men hvis jeg har en optager, der er af en ringe kvalitet, så kan jeg jo aldrig få den samme repræsentation af lyden, som jeg egentlig gerne ville have. Og derfor er det også super vigtigt at overveje, hvordan optager jeg. Altså går min lyd via mikrofonen og det elektriske kabel ind i min telefon, går det ind i min computer, eller går det ind i en decideret, altså en dedikeret optager. Jeg har valgt efter nogle år at gå fra at optage direkte ind i min computer til at optage ind i min optager. Og grund til at jeg valgte en optager, jeg har en, der hedder en Sound Devices, en Mix Pre 3 hedder den, den er en 3-4 år gammel efterhånden. Grund til at jeg valgte at investere i sådan en, det er, at den lyd, jeg får ind i min Sound Device, i min optager, den er fænomenal. Jeg oplever, at der er næsten ingen støj og sus. Hvis jeg kommer til at tale lidt for højt, eller kommer lidt for tæt på mikrofonen, så kan den ligesom klippe. Altså hvis jeg kommer til at tale for højt, så kan den fjerne noget af den forvejning, der ellers ville komme. Og nu bliver det meget teknisk, det skal jeg skåne dig for. Men argumentet for at vælge en god optager, er, at den får mere med end en billig optager. Det skal ikke afholde dig. Altså det økonomiske, det skal ikke afholde dig fra at starte med at lave podcast, fordi du kan få aldeles glimrende lyd ved at optage direkte i en mobiltelefon, bare du har en rimelig god højttaler på. Så det vi taler om her, det er små raffinementer, og problemet er jo, at hver gang jeg vil være 10%, eller lave 10% bedre lyd, så skal jeg bruge 100% flere kroner på mikrofoner og kabler og optageudstyr. Så hvis jeg kigger på mit udstyr, som jeg har i dag, så har jeg optager, stativer, kabler og mikrofon for i omegnen en 6.000 kroner må det være, eller sådan noget i den størrelsesorden. Da jeg startede, der havde jeg udstyr for 2.000 kroner. Det vil sige, at nu er jeg oppe i 3 gange så stor en investering. Og min lyd er ikke blevet 3 gange så god. Den er måske blevet 20% bedre. Men jeg oplever bare, at når jeg laver så meget podcast, som jeg gør, så vil jeg gerne have det ordentlige udstyr. Så du skal slet ikke starte med at føle, at du skal investere en masse penge. Start et fornuftigt sted, og det, der plejer, i min optik er et fornuftigt sted, det er at starte med at købe en mikrofon til 500 kroner. Køb eventuelt en brugt mikrofon, test, at den virker godt, og så køb en optager til en 700-900 kroner. Så er du rigtig, rigtig godt i gang. Så skal du bruge et stativ, som din mikrofon sidder på, så der ikke kommer noget støj og larm. Den må også gerne have det, der hedder et shock mount, som er sådan en det ligner ligesom en lille edderkop, kan man sige. Du har sikkert set den, hvis du har kigget på studier. Der sidder nogle elastikker, som din mikrofon hænger i, og det vil sige, hvis du kommer til at skubbe til dit stativ, så bliver der ikke overført bevægelser, altså nogle hårde bevægelser til mikrofonen, og det vil sige, at sandsynligheden for, at der kommer lyd ind, hvis man står på mikrofonen, jeg prøver at slå på den nu, den kan du sikkert høre, nu slår jeg på selve armen, det kan du højst sandsynligt ikke høre, jamen sandsynligheden for, at lyden bliver dårligere ved, at jeg kommer til at rokke ved noget eller skubbe til mikrofonarmen, den er bare meget mindre, når mikrofonen sidder i sådan et shock mount, som det hedder. Et shock mount koster en 600-700 kroner. Et godt stativ, eller sådan en god arm til mikrofonen, koster nogenlunde det samme. Så taler vi om at få det hele med, jamen så taler vi om med et rimeligt, altså med en rimelig fornuftig investering, så er vi stadigvæk langt under 3.000 kroner, så er du rigtig godt i gang. Det gode ved sådan noget her er jo, at hvis du en dag finder ud af, at du skal lave en podcast, jeg vil egentlig bare gerne i gang, jeg vil ikke bruge en masse penge, så er der Den Blå Avis, der er masser af ting brugt til salg, og når du har brugt det og fundet ud af, at jeg skal aldrig nogensinde lave podcast, så kan du sælge det igen til nogenlunde samme pris. Så det er nemt at komme ind, og det er nemt at komme ud. Det er egentlig bare det, jeg prøver at sige. Nå, inden jeg lige begynder at tale om det her med afstanden til
til mikrofonen, som er en del af vores optagteknik, og det her med at stå op kontra at sidde ned for at få den gode lyd, så vil jeg godt lige gennemgå en lille smule mere teknik med dig. Nu sagde jeg jo før, at lyd er bølger i vores tilfælde i luft, og det er det. Men hvordan er det, hvordan omtaler vi den her lyd? Man kan sige, at der er 2 ting, der er vigtige, når vi taler lyd. Det ene, det er, altså lyd er jo svingninger, det er ligesom bølger på havet, det er sådan nogle svingninger, der går op og ned. Det, der er vigtigt at have styr på, det er faktisk både svingningernes højde, som er et udtryk for, hvor højt vi taler. Så hvis svingningerne er høje, hvis der er stor forskel på bølgetop og bølgedal, så er det et udtryk for, at vi taler højt, som jeg gør lige nu. Og er der ikke så stor forskel på bølgedal og bølgetop, altså ganske små krusninger på overfladen, hvis det var et hav, vi kiggede på, så er det udtryk for, at jeg taler lavere, samtidig med at jeg lige er gået 10 cm længere væk fra mikrofonen. Så det, vi skal kigge på, når vi kigger på lydbølger og vi sidder og redigerer, det er, at vi kigger på bølgetop og bølgedal, og jo større forskel er, jo højere den der grønne linje, som det ofte er, jo højere den er, jo højere er lydtrykket, jo højere bliver der talt, jo større volumen er der. Så højde og volumen hænger sammen. Det, der så også er interessant, det er jo, at vi har både dybe toner og lyse toner. Og tonen har noget at gøre med, hvor mange gange lydbølgen svinger per sekund. Og man skal forestille sig, at du står på en strand og kigger, og der kommer bølger ind. Så kan det være, at du står og tæller, og så er der gået 10 sekunder, og så er der kommet 10 bølger. Det vil sige, at der er kommet en bølge i sekundet. Det er lidt det samme, der sker, når du står og lytter til noget lyd. Bølgerne rammer dit øre og forsvinder videre ud i intetheden. Og det antal gange bølgerne rammer dit øre, udtrykker man i hertz, og 1 hertz, det er 1 svingning per sekund. Så hvis vi skal fortælle lidt om, hvordan lyd egentlig bliver målt, så plejer man at sige, at man måler lyd i hertz, altså i svingninger per sekund. 1 hertz er 1 svingning per sekund, eller populært sagt, 1 bølge, der passerer forbi din trommehinde per sekund. En svingning på 1 hertz kan du ikke høre. Det menneskelige øre kan opfange svingninger afhængig af, om vi er mænd eller kvinder, eller unge eller gamle, eller har sleget meget eller lidt med kanonslag, så begynder vi at kunne høre lyd omkring de 80-100 hertz, som jeg lige husker det. Og det vil sige, at det er meget dybe toner, dybere end jeg overhovedet kan lave dem her. Det kan være en bas, hvis vi hører noget musik, sådan en rigtig dyb bas. Det er måske nede omkring den frekvens, altså omkring 100 svingninger i sekundet plus minus, afhængig af hvem vi er. Og så kan vi høre lyd op til omkring en 20.000 hertz, altså 20.000 svingninger i sekundet. Det er en høj vinde, den kan slet ikke efterligne, men det er sådan en høj hyletone. Og jo ældre vi bliver, jo mindre hyletoner kan vi høre. Jeg er 50, min søn han er 16, og min far han er 86. Og det er meget sjovt, når vi 3 er sammen, så har vi sådan, i vores køkken har jeg sådan en timer på vores ovn, og den siger sådan, dit, når man skal tage maden ud af ovnen. Den kan min far på 86 slet ikke høre. Min søn og jeg hører den tydeligt. Så har vi også en anden dims, der siger et eller andet. Jeg kan egentlig ikke huske, hvad det er, men sådan en, der har en høj hyletone. Den kan jeg slet ikke høre. Min far kan overhovedet ikke høre den, men min søn på 16, han kan høre den, så jeg siger, far, hvad er det for en hyletone? Jeg kan simpelthen ikke høre den. Og jeg har, vil jeg sige, selv god hørelse. Men det er simpelthen bare et udtryk for, at de høje toner, det er dem, der forsvinder først. Det er jo også derfor, det er et problem at blive ældre og blive hørehæmmet, fordi når vi taler, altså når vi kommunikerer med andre mennesker, så ligger vores tale i den høje ende, og når ens frekvens, altså hvad skal vi sige, modtagelse i ørerne begynder at blive udfordret omkring de 1000, 2000, 3000 hertz, altså 2-3.000 svingninger i sekundet, jamen så er det faktisk der, hvor meget vores stemme ligger, specielt kvinders stemme eller børns stemmer ligger selvfølgelig et stykke højere end den traditionelle mandestemme, og det vil sige, at det kan være ret svært at høre. Og det er simpelthen fordi vores trommehinde, jeg ved ikke, hvad der sker, men der sker den ind i den, som gør den bliver nok mindre elastisk, kunne man forestille sig, så den er svær ved at høre de høje toner. Så det er bare for at sige lidt om, hvad lyd egentlig er. Lyd er bølger, lydbølger, de måles i svingninger per sekundet, også kaldes hertz, HZ er forkortelsen, og det vi skal have styr på, når vi optager, det er, at vi skal egentlig forsøge at få de lydbølger, der kommer ud af munden, til at fortsætte ud i vores podcast. Og det, jeg vil sige med det er, at når jeg vælger udstyr, så skal jeg skele til, om udstyret kan opfange
den lyd, jeg sender ud? Altså har den et bredt nok frekvensbånd? Går den fra cirka 20 til 20.000 hertz? Og problemet med sådan en lille lavalier-mikrofon, som jeg snakkede om før, hvor modtageren er på størrelse, eller mindre end en lillefinger, spidsen af en lillefinger vel at mærke, problemet med det er, at den er ikke særlig god til at opfange de dybe toner, og det vil sige, at så går der noget af fylden og bassen, substansen i stemmen bort. Den er i hvert fald svær at repræsentere eller korrigere for i vores redigeringsprogram. Så det var lidt om lyd, lydbølger, hastighed cirka 1000 km i timen. Det skal vi vide, når vi skal undgå ekko. Og frekvenser. Det man også kan sige, det er, at når vi lyddæmper vores lokale, så vil det ofte være de høje toner, som bliver kastet tilbage. Så man siger groft sagt, at de dybe toner, bassen, den er ikke retningsbestemt. Og det vil sige, at den hopper lidt rundt, som den selv vil, hvorimod de høje toner, stemme eller fløjt eller hyletoner, de er meget, meget, meget... De bevæger sig mere, lineært, og det vil sige, de bevæger sig mere i en retning, og så kommer de tilbage. Så de dybe toner, bassen, den breder sig ud i lokalet, den kan være svær at kontrollere. Det er heldigvis heller ikke den, der giver så meget ekko. Men de lyse dele af vores stemme, de giver ekko, og det er dem, vi skal dæmpe. Og heldigvis er det sådan, at bare et simpelt fleece-tæppe, som jeg har bag ved mig nu for eksempel, eller tæpper, jeg lægger på gulvet, de opfanger faktisk, de absorberer en ret stor del af de lyse toner. Så ekko, retningsbestemte lyde, de høje lyde, de er forholdsvis nemme at slå ihjel. Det vil sige, min stemme flyver ud i lokalet, rammer et tæppe, og tæppet bremser en stor del af lyden. Så det kan godt være, at det lyder svært, men det er faktisk ikke specielt svært at få styr på. Det næste, jeg vil tale om, det er din egen stemme. Nu har vi talt meget om rummet, vi har talt om lyddæmpning, vi har talt om selve optag og mikrofon og kabler osv. Men jeg vil også gerne tale en lille smule med dig om din egen stemme. For det er jo sådan, at vi mennesker er jo født med forskellige stemmer. Nogle har en meget karakteristisk stemme, vi kan genkende. Andre har måske en mere normal stemme. Nogle taler sådan med en meget lys stemme, og andre har en meget dyb stemme. Og det, der er vigtigt, når vi laver podcast, er jo, at vi er autentiske. Jeg oplever jo ikke, at en podcast er skuespil eller reklame, vi er ved at optage. Vi er ved at optage en fortælling, give nogle gode råd, komme med nogle erfaringer, som vi har gjort os, som kan hjælpe vores publikum. Hjælpe dem sådan, at de tænker, ham der, hende der har virkelig styr på det. Når jeg skal have noget hjælp, så kan det være, at jeg ringer og spørger, om de kan hjælpe mig. De er mod betaling naturligvis. Det er det, vi gerne vil. Men for at komme dertil, skal vi være autentiske. Og det vil sige, jeg synes, det er meget, meget, meget væsentligt, når du skal til at lave din egen podcast, at du overvejer ikke, eller lad mig sige det på en anden måde, at du ikke overvejer at lave din stemme om. Du skal bruge din stemme, som den er. Og alle stemmer har fortrin. Din stemmes fortrin er, at det er din stemme. Så kan det godt være, når du lytter til den, at du tænker, ej, hvor lyder den fæsen, eller gud, hvor lyder jeg sådan, eller ej, jeg vidste slet ikke, og sådan så. Jeg har vendt mig til for længe siden at lytte til min egen stemme, uden at blive rød i hovedet og irriteret, og synes, det er mega pinligt. Men jeg må bare konstatere, at når jeg lytter til min egen stemme, så synes jeg ikke, at den er specielt hverken god eller dårlig. Jeg synes bare, det er min egen stemme. Men jeg får tit feedback fra mennesker, som siger, at de synes, min stemme er god, den er behagelig, den er nem at forstå, og der er liv i den osv. Så det, jeg forsøger, og det er nok, fordi jeg har levet et langt liv som konsulent, det jeg forsøger, det kan være, det lykkes, men det jeg forsøger med min stemme, det er at få den repræsenteret så godt som muligt. Jeg har den stemme, jeg har de stemmebånd, jeg har. Jeg kunne sikkert gå til stemmetræning og lære en hel masse om det. Det har jeg faktisk aldrig gjort, det burde jeg måske gøre. Men jeg har den stemme, jeg har. Hvordan får jeg det bedst muligt ud af den? Nu vil jeg prøve at give dig nogle gode råd til, hvordan du får mest muligt ud af din stemme, og jeg fortæller lidt om, hvad jeg selv gør. 1. Jeg optager aldrig podcast om morgenen, hvis jeg kan undgå det, for min stemme er altid virkelig lang tid at komme i gang. Jeg er selv B-menneske, så når jeg skal op 7:00, så synes jeg, det er voldsomt tidligt. Og min stemme, den er dobbelt B-menneske. Den er ikke god før om eftermiddagen. Så medmindre jeg har været ude og holde foredrag, eller været til fest hele natten, så er min stemme som regel bedst omkring klokken 15-18 stykker. Når den er blevet varmet op, jeg har talt lidt i telefon, jeg har snakket med min familie, jeg har gået sådan lidt og nynnet for mig selv og fået lidt at spise, lidt at drikke, så er den bedst. Men den bliver nemt slidt, min stemme. Det kan jeg faktisk allerede høre nu, den er. På trods af, at jeg lige har drukket noget vand og lavet en pause, som du måske lagde mærke til, så bliver min stemme bare hurtigt slidt. Og det er sikkert, fordi jeg har noget taleteknik, jeg skal have gjort noget ved. Skriv lige bag øret, det må jeg have gjort. Men
Hvad gør jeg så for at få den bedst mulige stemme? Jeg gør i hvert fald én ting, som jeg har sagt rigtig mange gange. Jeg sørger for, at nu gør jeg det lige her, at drikke noget vand. Fordi stemmebånd skal smøres, ligesom de bil skal smøres. Hvis stemmen bliver tør, så er der noget skrammel. Så væske i ikke rigelige, men rimelige mængder er godt. Te er godt. Kaffe, Coca-Cola, whisky er noget skrammel, fordi whiskyen bliver man træt af, kaffen bliver man hyper af, og man bliver, man bøvser af colaen. Så jeg synes, at vand er godt, og te er også ganske glimrende. Så jeg overvejer i hvert fald for at få den bedst mulige ud af min stemme. Har jeg fået væske nok i løbet af dagen, og er min stemme varmet godt nok op? Det næste, jeg også er opmærksom på, det er, at jeg forsøger at optage i et miljø, der er rimelig fugtigt. Desværre på mit kontor har jeg klimaanlæg, det vil sige sådan en blæser, der om sommeren køler ned, og om vinteren varmer op. Det jeg husker at gøre i god tid, inden at jeg laver min podcast, det er, at jeg slukker for mit klimaanlæg og lufter lidt ud. Så kan det godt være, at det bliver en lille smule køligt på mit kontor, men jeg får en god luftfugtighed. For er jeg i et klimaanlægs befængt rum, så er luften ekstremt tør, og det er bare ikke godt ved min stemme. Det er ikke godt for de fleste stemmer. Min stemme bliver ret hurtigt underlig at høre på. Så jeg tænker også over at få den rigtige mængde af fugtighed i luften. Og det kan godt være, at du synes, det lyder nørdet, men jeg har jo kun én stemme, og jeg er nødt til at gøre det ved den, som gør den bedst muligt. Så fugt, drikkevarer, vand helst, måske noget te, er rigtig fint. Det andet er, at jeg er nødt til at respektere dynamikken i højtaleren. Og når jeg har en højtaler som den her dynamiske højtaler, så virker den altså ikke. Nu gør jeg det lige, hvis jeg står 40 cm væk eller en halv meter væk. Jeg skal simpelthen tale alt for højt for at få et ordentligt lydtryk i, og jeg kan se på mit VU-meter, altså den, der viser, hvor højt jeg taler, kommer tættere på. Jeg kan bare se, at der sker ingenting, når jeg træder et skridt tilbage. Så jeg må ikke stå og svinge frem og tilbage, højre og venstre og alt muligt her, som jeg gør nu her. Det bliver død irriterende at høre på, for du kan høre, at min stemme varierer, og du bliver bindegal at høre på det. Jeg er nødt til at respektere min højtaler, og det vil sige, at jeg er nødt til at stå og tale direkte ned i den. Den højtaler, jeg har her, den der røde Procaster, som jeg nævnte før, den er, hvis du forestiller dig sådan en helt almindelig højtaler, der er ret op og ned, så skal man i den her, i modsætning til mange andre mikrofoner, i den her skal jeg tale direkte ned i den. Det vil sige, at den skal faktisk sigte på mig. Andre mikrofoner skal jeg tale ind i fra siden, men den her kræver, at jeg taler direkte ned i den. Jeg bliver ofte gjort opmærksom på, når folk ser, at jeg optager video, og bruger den her mikrofon. Du bruger din mikrofon forkert. Nej, tak fordi du skriver det, men det gør jeg ikke. Det er lige præcis den her mikrofon, og nogle ganske få andre, der skal jeg altså tale direkte ned i den. Så det er også vigtigt at vide, at jeg ikke taler forbi den, eller ind i den forkerte side, så får jeg ikke nok ud af den. Afstand til mikrofonen er vigtig. Jeg talte med det her ikke om at bevæge sig frem og tilbage og lave sådan ulykker, men det er også vigtigt at holde den samme afstand. Og derfor kan det være svært, når du har gæster eller medværter på, som ikke er øvet i at bruge mikrofon. De skal simpelthen instruere og sige, at du står der, og du bevæger dig simpelthen ikke, fordi det bliver noget skrammel at høre på. Jeg har en enkelt gang haft en gæst på min podcast, hvor jeg gav vedkommende efter mange forsøg, gav ham simpelthen en mikrofon på, sådan en lavalier-mikrofon, som jeg vidste havde en dårligere lyd, som jeg nævnte før, men han kunne simpelthen ikke finde ud af at stå. Han blev ved med at gå rundt om sig selv og hoppe og danse nærmest, mens han talte. Så jeg var nødt til at gå på kompromis og sige, godt, jeg får en lidt ringere lydkvalitet, til gengæld får jeg et mere ensartet lydtryk, for det ville lyde helt åndssvagt, hvis han brugte den der mikrofon, hvor han skulle stå stille foran. Så det er sådan nogle ting, man skal overveje. Der var en ting mere, jeg vil sige omkring, det var omkring det her med mikrofonteknik. Udover drikkevarer og udover det her med at holde afstanden, det er, at jeg ser tit folk, der optager podcast, som sidder ned. Og jeg forstår det simpelthen ikke. En podcast har det ene særkende, at der kommer kun én ting ud af podcasten, og det er lyd. Der kommer ikke billede. Der kommer ikke lugt. Der kommer ikke følelser. Der kommer ikke smag. Der kommer lyd ud. Der kommer ikke lakridskonfekt ud af en podcast. Der kommer lyd. Hvorfor i helvede er der så nogle mennesker, der tror, at det er super genialt at købe en Blue Yeti, som er en glimrende mikrofon, hvis man bruger den rigtigt, vil jeg mærke, det er der mange, der ikke gør. Stil den på et bord, og så placere 1 eller 2 eller 3 mennesker rundt om den her, og sidde og tale, ikke engang ind i den, men bare sådan omkring den, med 1 meters afstand. Det er helt galt. Så det vi skal gøre, når vi bruger vores mikrofoner, når vi skal bruge vores mikrofoner på den rigtige måde, er 1, vi skal have en mikrofon hver. Vi skal ikke dele som mikrofoner. 2, vi skal tale ind i mikrofonen, ja, men vi skal stå op.
Det, der sker, når vi sidder ned, det er, at vi bruger alt for meget energi på at få luften fra mellemgulvet og op igennem stemmebåndet og ud, så lyden bliver sådan helt, nu overdriver selvfølgelig lidt, den bliver sådan helt indeklemt. Og hvis man sidder rigtig godt, så læner man sig tilbage, så kommer man langt fra mikrofonen, og læner man sig frem, så bliver man helt krumbøjet, og så kan man næsten ikke få luften ud. Så når vi skal lave god lyd, så skal vi stå op i vores studie, vi skal have mikrofonen foran os, og så må vi blive trætte i benene. Det må koste penge at blive rig. Så god mikrofonteknik, rigtig afstand, konsekvent afstand, lad være med at svinge frem og tilbage, og stå op. Jeg kan ikke sige det nok. Rejs jer op derude, lad være med at sidde ned for jeres mikrofon. Det er ikke badeferie, det er hårdt arbejde at lave podcast, det er også sjovt, men det skal satme lyde godt, og det kommer ikke til at lyde godt, hvis jeg sidder ned og taler hen over min mikrofon. Så det var nogle af de ting, jeg tænker, der var vigtige at tage med. Det aller sidste, jeg vil snakke om i dag, det er noget af det, som er svært at gøre noget ved. Og det er jo, nu bor jeg i sådan et stille villakvarter lidt uden for byen, og der er ikke særlig meget larm her. Der kommer faktisk meget sjældent lastbiler forbi, og kommer der nogen, så kan jeg køre dem, fordi mit kontor ligger i underetagen. Men der er flyvemaskiner om sommeren, og der er folk, der går ovenpå op i stuen, og der er nogen, der løber ned ad trappen en gang imellem. Så det jeg i hvert fald også skal gøre, det er, at jeg skal tænke mig om, når jeg indretter mit studie, og sige, hvordan kan jeg sikre mig, at jeg ikke får alt for meget uønsket lyd ind i studiet. Og det jeg ganske kort gør, du har også hørt om i en tidligere episode, kunne jeg forestille mig, og jeg har berørt emnet ganske kort før, det er at gøre 2 ting. Jeg lukker alt, hvad den kan trække af vinduer og døre, og 2, jeg informerer folk om, at der optages, lad være med at løbe op og ned. Og det vil sige, at i langt de fleste tilfælde, så får jeg ikke uønsket lyd ind i mit studie. Gør jeg det endelig, så har jeg jo lydisoleret studiet ved at lukke døre og vinduer, så kommer der i hvert fald mindre lyd ind. Jeg har lukket, jeg har lukket døren, og jeg har sikret mig, at skulle der være uønsket lyd, så den alligevel kommer ind, så bliver den ikke nærmest forstærket. Jeg har jo lyddæmpet rummet, så der ikke er så mange refleksioner i mit lokale. Så det vil sige, at der er mange ting at holde styr på, og det er ikke svært. Det kræver dybest set bare noget rutine, og det kræver lidt kommunikation med andre mennesker. Så hvis vi skal opsummere lidt på, hvordan du får god lyd, så gør du det ved at overveje at have den rigtige mikrofon, der passer til lokalet, altså dynamisk eller kondensator. Du gør det ved at stå op og have styr på din stemme, have varmet stemmen op. For de fleste vedkommende, ikke lige når man er stået op, men i løbet af dagen. Heller ikke så sent på dagen, at den er blevet slidt. Du sørger for at drikke noget, du sørger for, at rummet, du taler i, ikke er for tørt. Der må hellere være lidt for fugtigt, lidt for tørt. Det er faktisk ret godt for stemmen med fugt i luften. Det er så ikke godt for alt muligt andet, men det er godt for stemmen. Og du skal sikre dig, at den teknik, du bruger over for mikrofonen, altså du skal respektere mikrofonens anatomi. Du skal tale ned i den og lige ind i den, og ikke en halv meter forbi den, for så bliver lyden faktisk ikke særlig god. Og hele årsagen til, at vi har brugt tid i den her episode på at tale god lyd, det er jo selvfølgelig for at undgå, at folk synes, at lyden er så dårlig, at de skifter væk. Som jeg plejer at sige, det er meget sjældent, at folk de kommer til en podcast på grund af den gode lyd. Det tror jeg simpelthen ikke, folk gør. Men det er ret ofte, at jeg selv gør, og jeg hører også tit om andre, der faktisk ikke orker at lytte til en podcast, hvor lyden ikke er god. Så brug lige lidt tid, før du går i gang med at lave din podcast, med at sikre dig, at du har den rigtig gode lyd. Lad eventuelt nogle folk lytte til den, for at vurdere, hvordan de synes, den virker. Det kan være svært at være sin egen stemmes dommer, men andre mennesker, som ikke står en alt for nær, men som man har sådan et godt respektabelt forhold til, vil være ret gode til at give noget feedback på, hvordan lyder det her egentlig. Så med disse ord vil jeg runde af for en podcast-episode, som forhåbentlig har givet dig et indtryk af, at jeg også selv gør noget ved den gode lyd, og som forhåbentlig kan inspirere dig til at komme rigtig godt i gang, når du nu skal ud og sælge med din podcast. Tak fordi du lytter med, og husk, uden din stemme på iTunes, på Apple Podcast, som det hedder, uden et par kommentarer her og der, uden lidt deling og uden nogle stjerner på Apple Podcast, så kommer den her podcast ikke langt nok omkring. Så vil du ikke nok være sød, hvis du synes, det var godt, og hjælp mig og lige dele budskabet en gang imellem. Det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Hvis du vil vide mere, så fang Millionsalg på podcast på Facebook, eller send mig en mail, fang mig på birdie.dk. Så kan det være, at jeg kan hjælpe dig videre, hvis du har spørgsmål, eller du ønsker at få noget mere information om, hvordan man laver podcast, man kan tjene penge på. Tak, fordi du lytter med.